Jeg hedder Peter Knudsen, og jeg har været ansat her ved BSB i 5,5 år snart. Jeg arbejder som maskinarbejder og har mange års erfaring i parameterprogrammering. Det er jo hovedsageligt store produkter, vi kører, det vil sige svær industri. Vi har utrolig frie hænder herude, så er man mindet på at få tingene løst, er man mindet på at optimere, så er det helt rigtigt sted at være. Så har vi jo utrolig godt sammenhold. Vi har det socialt rigtig godt. Vi tager på fisketure, og vi holder firmafester og hvad det ellers er. Det er jo det, som kendetegner BSB. Det gode ved at være ansat ved BSB, det er, vi har den frihed, vi har. Hvis du er med til at give lidt til BSB, så giver jeg BSB lidt igen. Vi kan altid lave en aftale om at tage fri. Vi er selv medbestemmende til vores arbejdsplaner. Har man nogle personlige ting, man skal, jamen så finder man altid en løsning på det. På BSB, der føler jeg, at man bruger medarbejderens kvalitet. Hvis du er interesseret i at udvikle dig, har vi mange muligheder hos BSB. Hvis der er en medarbejder, der har nogle kvaliteter og gerne vil udvikle sig og egentlig kan tage noget ansvar, så får man jo lov til det herude. Vi har også en chef, som hellere vil have, at vi tager ansvar og begår fejl, end at vi ikke tager ansvar.